Selvom de fleste uddannelser starter i august, er der ikke ret lang tid til, at man skal søge om at blive optaget på en af dem. Helt nøjagtig er datoen den 15. marts, og det gælder både ungdomsuddannelser og videregående uddannelser. Og det giver jo et anledning til mange overvejelser over, hvad man nu skal vælge. Vi har besøgt et af de steder, hvor man kunne få lidt mere at vide. Efter 9 eller 10 år i folkeskolen, hvor alting er planlagt og tilrettelagt på forhånd, så skal eleverne pludselig ud og finde job og eventuelt finde uddannelse. Der kan være nok at vælge mellem blandt ungdomsuddannelserne. Der er gymnasium, der er tekniske skoler, der er erhvervsskoler, og der er en hel række andre uddannelser, som igen har forskellige retninger, man kan vælge. Efter en ungdomsuddannelse er der mange, der så skal ind på en videregående uddannelse, og der er udbuddet om end endnu større. Det her stigende udbud, det har gjort, at der er et stigende behov for, at de unge får vejledning og for, at de orienterer sig på uddannelsesområdet. Et af de steder, man kan gøre det, det er på uddannelsesmesser rundt omkring. Vi er taget ind for at se på en af dem her på Frederiksberg Rådhus. Indenfor finder vi de traditionelle ungdomsuddannelser som teknisk skole, gymnasiet og handelsskolen. Og så er der en række andre mindre kendte uddannelser, f.eks. maskinmesteruddannelsen. Thomas, hvad har fået dig til at vælge at blive maskinmester? Ja, jeg har altid interesseret mig for at arbejde med mine hænder og maskiner, og så fik jeg så at vide, at maskinmester, de lærer sådan lidt af det hele. Og jeg havde ikke rigtig fundet ud af, hvad jeg ville præcis. Men er det også det der med at komme ud og sejle og sådan nogle ting, der trækker? Nej, ikke for mit vedkommende, men det er det selvfølgelig for nogen. Der er mange, der tror, at alle maskinmester er ude at sejle, men det er det bestemt ikke. Det er kun 20%, der er ude at sejle. 80%, de arbejder i land. Og for mit vedkommende, der vil jeg ikke ude at sejle, tror jeg. Men hvad drømmer du så om at være bagefter? Altså, jeg ville først vælge at være ingeniør, men det var ikke noget. Det var lidt for tørt til mig, så jeg tog maskinmester. De bliver også ansat sådan, i store virksomheder, og så vil jeg gerne prøve at styre nogle store maskiner og prøve at vedligeholde dem lidt og så have nogle folk, du kan sætte i arbejdsleder. Hvad med det håndværksmæssige? Er det svært? Er det nogle svære ting, I skal lære? Noget med præcision, stregning og sådan nogle ting? Ja, altså du skal være meget præcis og omhyggelig med dit arbejde. Det er jo nogle lærerne, de guider dig godt igennem. Det er ikke for svært. Lars, hvad er grunden til, at I er med på den her uddannelsesmesse? Grunden til det, det er jo, at vi gerne vil have nogle elever, og så gøre opmærksom på uddannelsen. Det er jo en bred uddannelse, maskinmesteruddannelsen. Det er grunden til det. Er der få elever, der søger ind på den her uddannelse? Ja, det må vi jo sige, der er. Der er ikke så mange, som vi gerne vil have. Det er der ikke. Det vil sige, på de her virksomheder og skibe og sådan noget, der står man faktisk og mangler maskinmester i dag? Det gør man i allerhøjeste grad. Skibsfarten vil jo gerne have flere danske maskinmestre ud, så der er jo brug for dem. Men okay, nu har du så chancen for at reklamere for den her uddannelse. Hvad er det så, den kan tilbyde? Jamen det er jo en bred teknisk uddannelse, hvor at man kan komme ud og sejle som maskinmester på et skib. Eller man kan jo blive i land og få arbejde på den kemiske industri, eller på kraftværker, hospitaler, store industrivirksomheder. At man kan komme ud på en olieboreplatform. Det er der også mange, der gør. Så det er en meget bred uddannelse. Nogle af fagene er traditionelt typiske mandefag, andre typiske kvindefag. Og selvom vi skriver 1999, så er der ikke sket det store på det her område. Der startede en pige, men hun stoppede hurtigt igen. Det er meget et drengefag, tror jeg. Er det så en speciel omgangstone, man har sådan et sted? Ja, der bliver snakket meget om motor og damer og alt muligt. Alle mandeting. Men hvad, er det fordi, at det er et hårdt arbejde, sådan at kvinder ikke kunne overkomme det? Nej, jeg tror bestemt sagtens, at kvinder kunne klare det, men jeg tror bare, man forbinder maskinmester med mandejob. Der er ikke mange kvinder, der sådan er interesseret i det, tror jeg. Så hvis drengene på maskinmesteruddannelsen vil se på piger, så må de gå et andet sted hen. For eksempel her på uddannelsesmessen.
Hvad er grunden til, at I er med på den her udstilling? Det er sådan, at man har samlet alle ungdomsuddannelser, og det er sådan, at det er et tilbud til de unge efter folkeskolen. Og derfor så skal vi selvfølgelig også være på den her messe sammen med alle de andre ungdomsuddannelser. Og det er grunden til, at vi er med her. Det er for at være at stå sammen. Nu er gymnasiet og HF, det er jo en af de mere gennemprøvede uddannelser. Ved de unge ikke tilstrækkeligt, hvad det går ud på? Både ja og nej. De ved meget fra deres folkeskolelærer. Men der er også mange spørgsmål omkring, fordi gymnasiet før i tiden var der noget, man kunne være sproglig eller matematisk. I dag, der kan du få så mange forskellige fag, så man kan godt være lidt i tvivl om, ja, men hvis nu jeg vil være kemiingeniør, hvad skal jeg så? Skal jeg så tage den almindelige gymnasium, eller skal jeg tage HTX? Så det vil sige, her kan man få et tilbud til at finde ud af, hvad er det egentlig, jeg gerne vil? Så det er smart. Men I vil vel råde dem til at tage gymnasieuddannelsen frem for at tage en uddannelse på en anden teknisk skole eller noget andet? Nej, vi råder og vejleder. Vores studievejleder råder og vejleder i forhold til de spørgsmål, eleverne har. Og vi prøver på at selvfølgelig råde og vejlede dem så godt, som vi kan. Men er der ikke en vis konkurrence mellem de forskellige uddannelsesinstitutioner om at få de unge? Jo, det er der, men jeg synes ikke, at vi mærker den så meget, som vi gjorde før i tiden. Fordi det er sådan, at du har ret i, at der bliver færre og færre unge. Men man kan sige, at fra gymnasiesiden af, der er vi så heldige, at eleverne de ved allerede på forhånd, hvad de gerne vil. Der er også en stadig strøm af elever, som godt vil tage en gymnasieuddannelse. Ja, det må man sige. Altså, når man ser på frekvensen i forhold til sidste år, så stiger vores frekvens hele tiden i forhold til, hvor mange unge der egentlig er. Så i før tiden kan man sige, at hver fjerde elev, der gik ud af folkeskolen, tog gymnasium. Nu er det hver tredje elev, så det stiger faktisk meget. Men hvad er det så, en gymnasieuddannelse kan tilbyde, som de andre uddannelser ikke kan tilbyde? Jamen, den er mere grundlæggende, end de andre er. Men det kommer an på, hvad du tænker på i forhold til HTX. Den er jo meget teknisk bredt, ikke? I forhold til handelsskolen, den er sådan meget i forhold til handel og sådan nogle ting, ikke? Der kan man sige, at den er mere grundlæggende i forhold til at tage en gymnasieuddannelse. Og kan man også sige, at der er også stor tradition for at tage en gymnasieuddannelse, ikke? Ja, nu er vi kommet over i den mere vellukkende afdeling, og det er jo en flot udstilling, I har. Hvordan kan det være, at I gør så meget ud af det her? Det gør vi, fordi vi kan godt lide at sælge skolen, og skolens image er at sælge, eller at vise, at eleverne kan lave noget velsmagende mad. Det er primært kok og sådan nogle ting, man kan blive hos jer, ikke? Nej, vi har valgt at være en specialskole inden for køkken, hotel og restaurant. Så hos os på hotel- og restaurantskolen inde i Kødbyen, eller i København, som det jo hedder, der kan man blive uddannet kok og tjener og receptionist. Og smørbrødsjomfru og cafeteria, kantineassistent og køkkenassistent og hotel- og fritidsassistent. Så vi har de syv grundlæggende uddannelser inden for køkken, hotel og restaurant. Hvad er det, der får dem til at vælge at gå ind i det her, den her branche? Jeg tror nok langt de fleste af dem, de er præget af, at de gerne vil være kokke. En kok ser flot og præsentabel ud med en høj hat og så videre. Men når de så kommer ind til os, så er der mange, der vælger om og siger, at det kunne måske passe mig bedre at uddanne mig som smørbrødsjomfru, eller køkkenassistent, eller cafeteria- og kantineassistent. Som kok skal man jo være villig til, og også som tjener for øvrigt, at arbejde på de tidspunkter, hvor ens familie og venner de holder fri. Så det er så også nogle ting, de får afklaret i løbet af uddannelsen? Ja, det oplyser vi om, så godt som vi nu kan. Ikke? Altså, vi står ikke og fortæller dem, at det er... At de kan holde fri sammen med deres familie, for det kan de jo ikke. Ja, Martin, hvad er det, du er i gang med at lave her? Jeg er i gang med at lave nogle myntepastiller med chokoladeovertræk. Okay, hvad er det? Det er jo en slags slik, ikke? Jo, det er noget chokolade. Det smager næsten ligesom After Eight, hvis I kender den. Hvad er det for en uddannelse, du går på? Jeg går på Tech 1 på Hotel- og Restaurantskolen. Ude ved Dybbelsbro. Hvad er det så, du skal lave? Du skal være kok, eller hvad? Ja, jeg er i gang med at læse til kok, så, men der er jo på år nu, så jeg er ikke engang kommet i lære endnu. Så. Er det svært at få en læreplads? Hvis ikke vi selv kan finde en læreplads, så tager skolen her så, og så kan vi så være derinde. Så du får en uddannelse under alle omstændigheder? Jeg får en uddannelse om alle omstændigheder, ja. Hvad har fået dig til at tage sådan en uddannelse her? Jamen det er, jeg kan godt lide at lave mad, altså jeg smager godt lide mad, og jeg synes det er interessant at lave det også forskellige specialiteter fra andre lande og sådan noget. Altså jeg har altid tænkt på, sådan, når man er kok, er der ikke nogen ting man ikke kan lide, men som man er nødt til at lave alligevel? Ja, det har jeg, og det bryder jeg mig ikke rigtig om. Og,
Hvis du for eksempel ikke kan lide lever, er det så svært for dig at lave det som kok? Det er det ikke, nej, men altså, jeg vil helst undgå det. Har du gjort dig nogle overvejelser om, hvordan det er at arbejde som kok bagefter? Altså, de siger, det er meget hårdt at arbejde der, så de fleste af dem stopper, når det er omkring 30. Men altså, indtil videre synes jeg overhovedet ikke, det er hårdt, så... Det, man hører, det er jo tit, at de arbejder nærmest i døgndrift og om aftenen og sådan på nogle i weekender og sådan noget. Ja, meget hård arbejdstid, ja. Men altså, det kommer an på, hvor du arbejder. Hvis du arbejder i en kantine, så er det ikke så slemt. Men hvis du arbejder i et stort køkken på et eller andet meget dyrt sted, så er det jo virkelig slemt. Ja, vi er nu nået over til byggefagene, og der er livlig aktivitet her. Det er jo, dels er det en meget besøgt udstilling, kan man se, og dels er det jo også en ret stor udstilling. Hvordan kan det være, at I fylder så meget på den her messe? Altså, byggefagene fylder jo meget sådan rent fysisk, ikke? Og vi er jo interesseret i at gøre opmærksom på vores eksistens, at der er nogle uddannelser, som der er noget fremtid i. Ja, der er jo mangel på arbejdskraft i øjeblikket inden for byggefagene, er det ikke rigtigt? Altså, det er jo sådan, det er jo meget op og ned i byggefagene, ikke? Men altså, nu har jeg jo mest med murfaget at gøre, og der kan man se sådan lidt over lang sigt, at der kommer til at mangle murer, fordi der er nogle store overgange, som holder op her i løbet af de næste 5-10 år, ikke? Selve uddannelsen, hvordan vil du karakterisere den? Er det en praktisk uddannelse, eller teoretisk, eller hvordan er det? Altså, det er jo forholdsvis en praktisk uddannelse, men der er selvfølgelig nogle teoretiske ting, som man skal kunne. Hvad er det her teoretisk? Er det noget, der afskrækker nogle elever, tror du? Nej, det er ikke mit indtryk, at det er det store problem. Altså, der er jo nogen, der er ordblinde og sådan noget, men det kan man jo tage højde for ved at give dem noget ekstra støtteundervisning. Hvad med eksamener og sådan noget? Er der nogle svære eksamener på det her? Altså, det jo kommer lidt an på, hvad det er for en uddannelse, men inden for håndværk, der har man jo det, der hedder en svendeprøve. Og det er jo både, det er sådan delt med praktik og teori, altså også i princippet, så man tegner en opgave, og så går man ud bagefter og laver den i praktiklokalet. Jamen, så er vi ved at være klar heroppe, kan jeg se på det hele. Arne fra laborantskolen. Ja, det er sprængstof, der ligger her. Der ligger lidt mere samlet ved FGF, hvor den har ballet. Sådan noget, når man rører lidt ved det, så ud i luften. Det er glycerol. Aha, det er det samme som vi smører os i, når vi skal være lidt fedtet på hænderne. Det vi andre kalder glycerin. Det var bare lidt almindeligt vand, og nu tror jeg, at han vil prøve at finde tændt stikker. Det kan man kalde sulfoskum, det der. Det er faktisk vores sværeste forsøg at lave det her. Så kan I måske forestille jer, hvordan man laver drypsten. Godt, at du lige skulle bakke lidt baglæns. Ja, og det var så det sidste forsøg for i dag. Vi siger tak til Laborantskolen og...